Hej og velkommen til noget klogt Ule. Jeg skal starte op på noget Pixelmon, og jeg skal så finde ud af, hvilken Pokémon jeg skal starte med. Jeg ved ikke helt. Jeg tror, jeg tager Squirtle. Og vi starter op på en 1, kan jeg se. Nå. Jeg starter ud med basic allerførst i hvert fald. Så hvis vi finder nogle Pokémon, vi kan klare, så klarer vi dem bare. Men undskyld allerede på forhånd, hvis jeg kom til at være lidt stille, på grund af, at jeg plejer bare at koncentrere mig. Jeg kan se, hvor Squirtle blev en pige Squirtle. Nej, en Appleton. Og den her Pokémon her 26. Det er faktisk et meget godt sted, vi spawned. Bare lige så jeg ved, så spiller jeg altså på en peaceful, bare peaceful, bare så jeg ved det, på grund af, jeg spiller Pixelmon for at optræne Pokémon og alt det, og ikke for at kæmpe mod monstre. Bare lige så jeg ved det. Jeg ved ikke helt, hvordan vi skal bygge vores hus, men det kommer vi vel lidt efterhånden, når vi kommer bare til at bo i, hvad hedder det? Det hedder det hele-stationer, mener jeg. Jeg kan ikke helt huske det. Hvad vil vi bare komme til at bo i sådan et, eller om vi bygger et selv, eller tager et hus selv, og ikke, jeg tror, vi bliver lidt for bøvlet at bygge et Pokémon Center til. Ja, det var et Pokémon Center. Det kan være, at jeg startede op lidt anderledes end andre folk plejer, men den måde jeg startede op på i hvert fald. Som jeg i hvert fald plejer på det meste og alt muligt. Men jeg kan se, at der er spawnet nogle Pokémoner. Vi er også startet ved sådan en ørken og alt muligt. Jeg siger det bare, at det er overhovedet ikke noget planlagt at sige det her. Kan jeg allerede sige nu. Men jeg kan faktisk se, at det er meget godt seed, jeg har valgt. Seed. Men er der en Pokémon, vi kan dræbe? Eller klare, eller hvad man kalder det. Det er præcis sådan en, vi skal have. En Flygon. Det er en af de bedste at flyve på, så vidt jeg ved. Og det er ikke fordi, jeg ved så meget igen, men en af de ting, jeg ved. Og der er alt muligt grotter og alt muligt dejligt. Her tror jeg ikke, jeg vil kæmpe mod. Hvad er det der? Dig. Og hvis jeg ved det, så har jeg bare en smule erfaring med det her. Altså bare en smule. Og det er ikke så meget igen, og jeg kan se, der er sådan en lille kløft her. Nej, hvor er den fin. Men faktisk godt, vi faktisk har fået 4. Faktisk godt, vi har fået 4 på grund af det, skal vi bruge til nogle sko der. Og der kan jeg se, der er noget Pokémon Center lige med lidt. Jeg synes bare er et eller andet mystisk, der bare er spawned. Det er bare et eller andet totalt specielt. Nej, det ved jeg ikke. Det var faktisk ret sjovt at se. Men jeg kan se, at den er rimelig høj. Er du vimmerende høj? Hvad kan vi bare komme til at bruge her? Den ser faktisk rimelig flot ud udefra.
tror bare, vi slår os ned her. Og jeg skal lige lukke alt omkring. Så lige vil lave alt muligt. Det var et godt sted, vi har fundet os her. Ikke selv, fordi der er gode Pokémoner her omkring, vi kan klare. Hvad hvis vi fandt nogle ild-Pokémoner? Vi ved ja, at vi kan klare sådan lidt bedre. Jeg kan bare høre min computer strejke snart, eller sådan. At min computer snart strækker, hvad det der? Jeg lægger. Undskyld, at jeg lige lægger, men det er fordi, det skal lukke. Den sorte aprikon, det er det mest sjældne. Og sådan der. Og min computer kan ikke så godt lide det her, kan jeg høre. Undskyld for den lyd der. Stand Electro, tror jeg nok det er. Electkit. Den er en Electro, der er i oplæring, fordi det er en kit. Det lyder bare meget, hvad hedder det, kedeligt sådan. Hans liv bare er noget, det er bare noget dårligt noget, hans liv bare sådan, det var så lidt længere end hvad han sagde. Der er han. Shit, han har en stor næse egentlig. Shit. Ja, hørte det? Det er som om hans liv bare er noget værd, at hans liv bare er mega dårligt. Det kan være, at jeg kommer til at gentage mig et par gange eller sådan noget. Vi har fundet sorte aprikon, det er faktisk rigtig fedt, vi har fundet det. Fordi det er den mest sjældne af dem alle. Jeg tror faktisk heller ikke spawn så mange Pokémon her i Snow. Jeg har set mange, eller et par stykker af alle de her Pokémon-centre, men det har jeg godt aldrig set. Sådan en. Det skal man så være 2 for. Det er så en maskine til at bytte Pokémoner, hvis man er flere. Og vi er, at en af mine venner måske kommer på. Hvad er det? 20, okay, jeg har det. Gå, ja, nej, jeg gider ikke dig. Men, ja, det er faktisk godt, så vi har fundet os. Hvor skal jeg have set det her? Jeg sætter det bare her. Men bare lige så ved, så kommer I ikke til at se mig mine. Det gør jeg sådan, når I ikke ser det på grund af. Personligt kan jeg ikke så godt lide at se på folk miner. Så må I brokke jer, hvis I godt kan lide at se det, eller så må I bare sige det, eller skrive det i kommentaren. Det er nok mest smart at skrive i kommentaren, for jeg kan ikke så godt høre, når I siger det. Så tror jeg, at vi skal have fikset de her trapper, for de er sådan lidt mystiske. Nogle af dem skal vi nok have fjernet og sådan lidt. Ja. Men jeg kan se, at vi skal til at afslutte. Og det gør vi bare her på altanen og gør. Og så siger jeg bare, at din kloge skal ud og vide meget mere. Farvel.
Jeg siger farvel. Og endnu gang farvel.